sikkerhedsmæssigt også. Fordi de kommer ud, sejlranden går jo inden fra marinaen af, og så går den ud til de 2 bøjer, der ligger derude. Ja. Og så går den så ud i bæltet. Så de snorkler ind på det lave, og på et eller andet tidspunkt så rammer de jo det dybe herude. Så de skal lige ud og se, hvad der sker, når de rammer det. Ja. Føler man i den, kører rigtig rundt med fingeren, fordi det er enzymer, der er i følge. Der skal man lidt salt, men ikke for meget. Ikke for meget? Ja, den har du fået så langt derovre. Så skal den røde væske eller sprøjte sidst. Ja. Nu kommer den. Det bobler. Altså, det er stadigvæk lille, men der er altså forholdsvis meget rødt hernede, mens der er blåt derovre. Så ved jeg, hvad der sker med de farver.